Jeg har nu reduceret antallet af masker til 32 på pinden, som beskrevet i opskriften, og er klar til at strikke den første stribepind, eller pind med takker, til pyntestriben hen over ægget. Så jeg tager min farve B, sætter til arbejdet, og har stadig farve A. Så strikker jeg den første maske drejet ret, så jeg går ind her, det bagerste maskeben, med farve B. Så skal jeg tage den næste maske vrang løs af med garnet foran, men der kan I se, der skal man lige aktivt hjælpe garnet her foran, for at det kan lade sig gøre. Vrang løs af med begge garner foran. Det er kun lige på den første maske, at man skal gøre det. Nu har jeg strikket en ret med farve B, og taget en vrang løs af med begge garner foran. Så strikker jeg en ret med farve A, og en vrang løs af med begge garner foran. Og det gør jeg så skiftevis. En ret med farve B, vrang løs af med begge foran, en ret med A, vrang løs af med begge foran. Det mønster fortsætter pinden ud. Ret med B, vrang løs af begge foran, ret med A, vrang løs af begge foran. Det gør jeg, indtil der er 2 masker tilbage på pinden. Den næst sidste maske skal så tages af, vrang løs af med begge garner bagved, og den sidste vrang løs af med begge garner foran. Og så vender vi, og så er det det samme på den næste pind.